Så er vi kommet ud her på Gongay og sejlet ud øst for Gongay. Gongay, det er den ø, der ligger derovre bagved, hvor vi bor på Fantasy Hotellet. Rigtig lækkert ned til stranden. Man kan sejle ud med de her longtail-både her til de forskellige snorkelsteder. Og de har så i de fleste tilfælde svømmefødder og snorkeludstyr på selve båden. De steder, man tager hen, når man er herovre, er ved selvfølgelig Gongay, hvor vi bor, men kan også bo andre steder. Man kan blandt andet bo på øen, der ligger herovre bagved, som hedder Gorgadan, som også har nogle fantastiske øer, eller nogle fantastiske hoteller. Og helt ned til stranden også. Den her ø, vi lige har været inde her, eller sejlet ind igennem faktisk, den hedder Gormuk, som også har en strand. Men det, som er mest fantastisk ved den, det er, at den har den grotte, hvor man kan svømme ind igennem grotten, eller blive trukket ind igennem grotten af en guide, som regel ham, der sejler båden. Og der kan man så komme ind på den her strand, der ligger inde på den anden ende af grotten her. Man svømmer cirka en 70 meter maksimalt, eller mere, man bliver trukket igennem grotten her af den guide, bådchauffør, som man nu har, eller kaptajn, som man nu tager ind igennem. Rigtig, rigtig godt. Der er også fiskene, som man nok vil se flest af hernede. Mange af de både her har noget brød med til, eller nogle ris, som de også spiser, som der kommer op og spiser ved ens hånd. Det er fisk, som der er flest af med de her streger på her, er dem, som hedder shashan-fisken.